hedder Christian. En funktionel gruppe er en fælles stofklasse, som har den egenskab, at de reagerer nogenlunde på samme måde. Altså kan man sige, at alkoholer inden for samme funktionelle gruppe har samme kemiske egenskaber. Man kan altså også sige, at det er noget, der ligesom er særligt karakteriserende inden for de her stoffer. Jeg hedder Lasse. Et fenol er en af to typer hydroxyforbindelser. I fenol er den karakteristiske gruppe OH-gruppen. Her som er bundet til et C-atom, som sidder i en aromatisk ring. Jeg hedder Nikolaj. I en alkohol er OH-gruppen bundet til et aliphatisk C-atom. Jeg hedder Christian. Forskellen på en fenol og en alkohol ligger i måden, hvorpå OH-gruppen er bundet til C-atomet. I en fenol binder OH-gruppen sig direkte til den aromatiske ring. Og i en alkohol forbinder OH-gruppen sig til aliphatisk C-atom, som er forbundet til den aromatiske ring. Her. Hej, jeg hedder Lasse. På et C-atom kan der højst sidde en OH-gruppe, så hvis vi havde to OH, som er meget elektronegative, vil de frastøde hinanden. I en primær alkohol sidder OH-gruppen på et N-stillet, og indeholder desuden atomgruppen CH2OH. Og et eksempel på en primær alkohol er som er butan 1O, hvor man kan se, at OH-gruppen sidder indstillet. Jeg hedder Christian. En sekundær alkohol indeholder atomgruppen CHOH, som vi kan se her. Og C-atomet sidder i en kæde, som der skal se her. Og desuden indeholder det to ens eller forskellige radikaler, som vi kan se her. R2 og R1. Og et eksempel på en sekundær alkohol kunne være den her, som er propan 2O. OH-gruppen sidder på et andet C-atom. Stadig Christian. Og en tertiær alkohol indeholder atomgruppen COH, som vi kan se her. Og C-atomet sidder i en kæde ved et forgreningspunkt, som vi også kan se her. Og desuden så indeholder den 3 radikaler, men det er vigtigt at påpege, at de 3 radikaler ikke kan være hydrogen. Og et eksempel på en tertiær alkohol er den, vi kan se her, som er 2-metylpropan 2O. Polyvalent alkohol er simpelthen bare et alkohol med flere hydroxygrupper. Og stadigvæk Lasse. Stoffet CO3-CO2-CO2-OH har et navn. Vi starter med at navngive det efter, hvor OH-gruppen starter. Og vi kan se her, at OH-gruppen sidder på CO2. Og så har vi en kæde, der er 3 lang. Derfor vil det komme til at hedde propan 1-ol.
OH-gruppen er brunlær, men det er ikke det, der giver den så et højt kogepunkt. Det er på grund af hydrogenbindinger, Londonbindinger og hermed også dipolbindinger. Jo længere gade en radikal har, desto større kogepunkt har den. Jeg hedder Christian. Alkoholernes kogepunkter de er meget højere end de tilsvarende alkaners. For eksempel så kan vi kigge på etans kogepunkt på minus 89 grader og etanols kogepunkt, som er 78 grader. Hvad så? Så vidste jeg. Ved at se på antallet af C-atomer i forskellige alkoholer og opløsningen i vand, må det altså være vand, der er det umiddelbart bedste opløsningsmiddel, da alkohol nemlig er fuldstændig blandbart i vand, medmindre der er over 3 C-atomer. Vand er det bedste opløsningsmiddel til store alkoholer med undtagelse af butan 1O og pentan 1O.